Velkommen til denne uges Hands On Live. Jeg hedder Nicolas og med dig den næste halve time, hvor vi er i Roskilde. Roskilde Tekniske Skole. En skole, der egentlig er fra 1840, så de har 180 års jubilæum i år. Dengang hed den Roskilde Tegneskole, og der gik 23 tegneelever. De her, der står herovre, de er ikke fra 1840, de er fra nutiden, og de går på skolen nu og uddanner sig til at blive tekniske designere. Vi skal møde dem lige straks. Først vil jeg gerne lige approache, jeg har fået nyt mundbind, eller nyt beskyttelse. Før havde jeg maske. Den her fungerer lidt bedre, så der ikke er genskær og sådan noget. Den er lidt mere irriterende for mig, men det her show handler jo slet ikke om, at jeg skal have det godt. Og så kunne jeg også godt lige tænke mig at tage dig med tilbage til sidste uge, hvor vi var på Uddannelsescenter Holstebro, og blandt andet ringede op til min far. Noget, du ikke har set det, så kan du gense det hele på YouTube og Twitch. Og så var der også en elev, der hed Beretta, som skulle løbe rigtig meget frem og tilbage mellem en bil og en kontorplads. Det kan du se her. Så tæller jeg ned for 5. 5, 4, 3, 2, 1. Hands on. Halvandet minut. Det vil altså sige, at halvdelen af tiden er gået. Der er halvandet minut tilbage. Tag et billede af bilen. Tag et foto af bilen. Ja. Tag et billede af bilen og send det til din kollega. Okay, skal man være hurtig på e-mailen? Det kan godt være, at det er den, vi ryger ned på. Hej far, det er Nicolas. Hej. Vil du lige hurtigt høre noget, som der kommer til at foregå den 17. januar 2021? Der er et salgsevent af den nye Mercedes, som du er inviteret til, og den kommer til at koste 500.000 godt nok, men til gengæld er der tarteletter og en salgschef. Det er i hvert fald i Holstebro, så det er lidt et stykke. Ja, okay. Ja, men det vil jeg godt køre efter. Okay, nå, men det siger jeg videre til dem, der har lavet salgseventet så. Tak for det, far. Ja, vi ses senere. Det her, det er som sagt Hands On Live. Vi står på Roskilde Tekniske Skole, hvor du kan gå, hvis du kunne tænke dig at blive teknisk designer. Det kunne de her to herovre. Det er Stefan og Jonas, og dem vender vi over til lige straks. Først skal vi tale med deres faglærer, som hedder Steffen. Og Steffen, du er faglærer her på Teknisk Designeruddannelsen. Og når jeg hører ordene teknisk designer, så er det sådan lidt fluffy for mig. Hvad er det, man kan ende med at blive som teknisk designer? Altså arbejde som? Ja. Jamen, det er, at man har mulighed for at specialisere sig inden for to specialer. Det ene speciale, det hedder industriel produktion, og det andet speciale hedder byggeri og anlæg. Og lidt af navnet, så industriel produktion, det er, at man sidder i en produktionsvirksomhed og sidder og laver materialer til at, som kan blive produceret og blive en del af et større maskineri. Og det andet speciale, som er byggeri og anlæg, er jo, at man har mulighed for at være en del af, mindre byggerier eller større byggerier ude i verden. Og det er også dig, der har lavet udfordringen. Ja. Er det også ud for byggeri- og anlægsdelen? Nej, det er inden for det andet speciale, som hedder industriel produktion. Og der har jeg givet eleverne en udfordring, som jeg er sikker på, at de kan løse. Okay. Hvad er det, de skal gøre? De har jo kun 3 minutter til det. Ja. De har igennem hele deres forløb været i gang med et projekt, hvor at de nu er ved at nå den sidste fase, og de skal så lave arbejdstegninger ud fra det her. Deres hovedopgave har været, at de skulle lave en arbejdsstation til en robotarm, og der er en fiktiv kunde, der har bestilt den her. Og så skal de så lave den her arbejdsstation, og den skal de så have produceret og have leveret til kunden, og de skal til at lave arbejdstegninger. Okay. Det lyder besværligt, når jeg lige hører det sådan. Men du tror godt, de kan klare det på 3 minutter? Det tror jeg godt, de kan, ja. Du skal være dommer. Du må meget gerne stille dig helt herom, Steffen. Ja, tak. Og hvis vi kommer herover, Stefan og Jonas, stille på hver sin side af mig. Goddag, velkommen til. Er du nervøs? Lidt. Godt. Er du nervøs? Jeg er spændt. Hvor længe er du gået her på uddannelsen, Jonas? Vi startede i august 2019 på grundforløb. Okay, så I er sådan ret nye? Forholdsvis, ja. Hvordan bliver det for dig? Hvad har du tænkt dig at tage for en arbejdstilgang? Jamen, jeg har valgt at tegne en ramme til mit projekt, så den skal tegnes op i, ja, som en arbejdstegning, og skal have lavet målsætninger, og jeg har lavet det som noget, der hedder sheet metal, så jeg skal have lavet et lille tabel på, hvor den viser, hvor meget de her dele, de skal bukkes, og i hvilken grad, hvilken retning de skal bukkes i. Og
Det lyder som, du har styr på det. Ja. Hvor kan man støde ind i tekniske designer ude i arbejdslivet, Jonas? Hvor kunne du for eksempel sidde? Jamen, nu er jeg inden for industri og produktion, og det kunne være et hav af forskellige steder. Vi kan være inden for medicinalindustrien, det kan være inden for store fabrikker, for smede, og du kan næsten finde det overalt. Hvor kunne du godt tænke dig at få job henne lige nu, hvis du skulle have et job i dag? Jeg tror, medicinalindustrien ville være rigtig spændende. Mm. Stefan, hvor kan man sådan støde på resultatet af jeres arbejde? Hvor, hvis jeg går ud i verden, kan jeg så ligesom kigge på noget og tænke, det er en teknisk designer, der har været med til at lave det her? Ja, hvis du går ud på vejen lige nu, så burde du kunne se nogle eksempler. Der er jo for eksempel gittermasterne og lygtepælene. Det er jo blevet lavet via tegninger. Mm. Hvor man går efter målene, hvor langt de skal være, og hvordan de skal være i grader og alt muligt. Hvad er din drøm at ende med at skulle sidde og designe? Ja, det er et stort spørgsmål. Ja, det er det jo. Så giv mig et stort svar. Jamen, jeg... Altså, hvor jeg vil ende med at tegne. Den største drøm, der er. Jamen, det er jo sin kæmpe smedvirksomhed. Du ser, du var nervøs. Ja. Du får simpelthen lov til at gå i gang lige straks. Jeg har også fået lov til at gøre det endnu sværere for jer, så Stefan han kan blive dobbelt så nervøs ved at lægge et lille benspænd ind. Det skal jeg nok præsentere lige straks. Så du skal bare blive hængende med mig her på Hands On Live. Her kan man se, at vi er ved at forstille en ny linje op, og når vi er det, så får vi tekniske designer de opgaver helt fra start af, at vi for eksempel skal putte tape på gulvet, hvor maskinerne skal stå til at starte med. Så bagefter, så når jeg er færdiguddannet teknisk designer, så vil jeg kunne få job ved større industrivirksomheder, f.eks. Danfoss eller Grundfos. Jeg vil kunne hjælpe dem i deres udviklingsafdeling med at udvikle nye produkter. Her er vi i vores 3D-printerrum, hvor at vi har 2 3D-printere til rådighed, som vi bruger til at 3D-printe prototyper og nogle gange færdige produkter af det, vi tegner. Og som vi kan se, så er den ene i gang her med at printe en prototype. Jeg har været så heldig at få en elevplads ved Danfoss i Kolding, hvor at, vi sidder 3 elever og hjælper produktionen med at løse deres problemstillinger. Det kan fx være, at de mangler et eller andet værktøj til at kunne få produktionen til at løbe hurtigere, eller bare til at løbe bedre og hjælpe på arbejdsmiljøet og arbejdsstillingerne. Så er det sådan nogen som os, der bliver sat til at opfinde det her værktøj eller fikstur eller dims, der ligesom skal løse det her problem for dem. Det er en stor hjælp til os elever, især hvis man er lidt i tvivl om målene, og så er det en meget billigere måde at finde ud af, om tingene nu passer sammen, og om ens idé den virker. Hvis man sidder og tænker, uha, jeg er der er nok mange drenge, og skolen ligger sammen med tømmerne og smedene, og der bliver meget mandehørm, så skal man slet ikke være nervøs. Det er en hel masse blandede typer, der kommer ind som teknisk designer, og med forskellige baggrunde. Så på den måde kommer der også mange forskellige inputs fra de andre elever, så det er bare rart, at der er den her variation af folk. Hvis du er typen, der går rigtig meget op i funktionalitet af det, du laver, og måske knap så meget med, at det skal se pænt ud, og hvor er det nu den rigtige farve, vi vælger, og hvis du gerne vil være træt, når du kommer hjem, men ikke træt fysisk, men træt i hovedet, fordi du ved, du har brugt hjernen, og du har udrettet noget, så er det i hvert fald teknisk designer, du skal læse. Fordi at, det bliver man bliver træt i hovedet, men på den gode måde. Du ser Hands On Live, og det er jeg glad for. Jeg hedder som sagt Nicolas, og vi står på Roskilde Tekniske Skole, hvor de blandt andet uddanner tekniske designere. Og sådan 2 elever står her med noget gavepapir foran deres maske. Det fjerner vi lige straks, men først skal vi lige hurtigt hen til deres faglærer, Steffen, igen. Steffen, vi står foran nogle tegninger her, og det er sådan nogle, som Stefan og Jonas skal arbejde med på de her computer her. Ja. Vil du lige fortælle, hvad det her er først? Ja. Det vil jeg gerne. Det her det er en samlet tegning, som er deres sidste projekt, de har med at gøre. Den her det er en arbejdsstation, som sagt, til en robotarm. Og der på den tegning, der ser man det hele samlet. Deres opgave er så at tage alle de her små dele, der er i den her tegning, og så få det lavet om til individuelle arbejdstegninger. Okay.
Og en arbejdstegning, det kunne være sådan en her. Det her, det er en sæbekasse, en legetøjsbil, kan jeg se. Det kunne det være. Det er i hvert fald et billede af et af de tidligere projekter, de har lavet under deres forløb. Så havde de en opgave, hvor de skulle lave et stykke ergonomisk legetøj. Og okay. Det er i hvert fald et godt bud på en arbejdstegning, ja. Perfekt. Jamen, du skal jo som sagt være dommer, så vil du stille dig herover bag dem, Steffen? Ja. Jeg har fået lov til at gøre det lidt sværere for Stefan og Jonas, som jeg plejer at få lov til. De har 3 minutter til det her, men inden for de 3 minutter skal de også. Og nu tager jeg jeres gavepapir af. Inden for de 3 minutter skal I også lige medregne, og det var der. Okay, nu river jeg, okay? Og pakke jeres computer og skærme ud. Ikke? Det er jo jul, så vi har simpelthen nogle gaver til jer, som er jeres egne computere. Det er så nemt at regifte. Det skal I altså lige tage med i de 3 minutter, som I har til det. Okay? Er I glade for gaverne? For at se. Ja, det er for at se. Ved I, hvad det er? Jeg håber, det er en hundevalg. Du bliver rigtig skuffet. Jeg håber ikke, I kommer til at skuffe os og jeres faglærer, fordi I må faktisk gerne sætte jer ned på jeres pladser. Det er Jonas' plads, og Stefan, du får pladsen der. Og så har jeg det famøse stopur indstillet på 3 minutter. Og vi tæller ned fra 5. Når jeg siger hands on, så må I gå i gang, okay? 5, 4, 3, 2, 1, hands on. Ej, hvor du så Stefan, du lige tager båndet af først. Ja, ja. Det er god stil. I river bare. Sådan. Nej, det var en computerskærm. Yes, okay. Og så er du simpelthen good to go. Ja, det der, det smider vi lige ned. Sådan der. Okay, der er altså allerede gået 25 sekunder af jeres tid. Så nu er det bare at få fart på og nyde jeres gaver. Det er godt at se, at de allerede leger med dem. Okay, ikke flere gavejukes. I har 2 minutter og 20 sekunder tilbage. Der bliver arbejdet med en masse ting, jeg overhovedet ikke aner være, men det ser meget teknisk designeragtigt ud. Og du er velkommen til at gå rundt og kigge, Steffen. Du er dog ikke velkommen til at sige noget endnu. 1 minut er gået. Det vil sige, at der er 2 minutter tilbage. Og vi har jo også noget dåsejubel. Nu kan vi ikke have tilskuere, men jeg ved, at vores lydmand Rasmus har noget dåsejubel. Så Rasmus, kan få noget dåsejubel? Perfekt. Halvdelen af tiden er gået. Det vil sige, at der er 1 minut og 30 sekunder tilbage. Kan jeg lige se med her? Hvad der sker? De vælger at løse opgaven på hver deres måde. Vi går ind i det sidste minut om 6 sekunder. Et minut tilbage, drenge. Det er altså så tæt, som man kan komme på at spille Sims som muligt. Jeg kan godt høre, du siger noget andet, Stefan. Nu har jeg heller aldrig prøvet Sims, så... 40 sekunder tilbage. Jeg kan simpelthen næsten dufte koncentrationen herinde. 20 sekunder. Når vi når 10, så begynder jeg at tælle ned. Ti, ni, otte, syv, seks, fem, fire, tre, to, en. Hands off. Stop arbejdet. Hvordan gik det, Jonas? Nogenlunde. Nogenlunde? Gik nogenlunde. Ja, det lyder som, du først trækker vejret nu. Jeg tror, du fik det hele med. Du tror, du fik det hele med? Det håber jeg i hvert fald. Det håber du? Ja.
Hvad siger du, Stefan? Hvordan gik det? Ja, jeg fik kun lavet den ene side, men jeg kom til at lave den forkert. Den skulle have lavet huller i stedet for at pinde. Okay, og lige her ved du godt, du taler til en, der overhovedet ikke aner noget. Men det ved jeg, at Stefan ved. Stefan, vil du først starte med at kommentere på Stefans arbejde herovre? Ja, det kan jeg. Som man kan se, så skulle der i stedet for de her små pinde, som man højst sandsynligt kan se, sidder det i stedet her, for. Ikke? Ja, lige præcis, det er dem. Så kan vi synes bedre. Ja, det skulle han så have lavet til huller i stedet for, da det der det er et stykke vinkelmetal, som skal gøres fast til den her arbejdsstation. Så han kunne lige have startet med dem måske, inden han begyndte at lave det bukkede jern. Okay. Men det er ellers det er små ting. Er det små ting, ja. Eller er du sød? Jeg er lidt sød. Jeg er i julehumør, så jeg er lidt sød, men igen, 3 minutter, det er heller ikke lang tid. Det er ikke lang tid, nej. Lad os se på Jonas' arbejde herovre. Hvis du vil træde helt tæt ved siden af. Sådan. Jamen, der får man et rigtig godt billede af, at Jonas han var i gang med at få færdiggjort sin arbejdstegning. Og det han gjorde, det var, at han lagde det stykke metal, og der ligger oppe i toppen af tegningen, det lagde han ind først, og han fik sat nogle vigtige målsætninger på. Vi mangler stadigvæk lidt, før den er helt hjemme, men umiddelbart godt klaret på 3 minutter. Mm, de har jo valgt at arbejde på hver deres måde. Ja. Hvilken en er sværest? Altså, jeg vil nok holde mig mest op af det, Jonas han har gjort. Okay. For i hvert fald at få det på plads, så kan man altid lave smårettelser bagefter. Ja. Fordi de her programmer, vi bruger, gør jo sådan, at hvis du arbejder i en 3D-model, jamen hvis du så har lavet et sheet, så hvis du retter i 3D-modellen, så retter det så også på sheetet, eller på tegningen. Sådan så hvis der er nogle smårettelser i løbet af processen, så kan man altid gå tilbage og rette, og så følger det stadigvæk med. Og hvis du, der sidder og ser med, ikke helt ved stadig, hvad det er, der foregår, så er vi lidt to. Men det er altså sådan nogle ting, man blandt andet kan arbejde med og i som teknisk designer, som Jonas og Stefan er i gang med. Og vi skal jo have en bedømmelse på, om de har klaret det eller ej. Og jeg ved, jeg har en gave til jeres faglærer for ligesom lige at bløde ham lidt op. Ja, ej, fint. Tak. Ja, men jeg elsker fedt røv som faglærer. Jeg vil gerne åbne den. Det er det. Tak. Og du har også en udfordring. Du har 10 sekunder til at åbne den. Okay. Så. Ja, 5 sekunder tilbage. Det var ikke ret meget. Den er åbnet nu i hvert fald. Sådan der, yes. Den klarede du. Det er en julekalender til Steffen. Nej, hvor fint. Og når du har fået den, vil du så sige, at de har klaret den eller ikke klaret den? Jeg synes, de har klaret den. Så har de klaret den. Havde de også klaret den, hvis de ikke havde givet dig den? Nej. Nej? Okay, jamen så synes jeg, vi skal give dem en applaus. Og noget dåseklap har vi også, og det var altså første halvdel af Hands-On Live her på Roskilde Tekniske Skole. Vi to er ikke færdige nu. Vi har stadig en udfordring tilbage. Der skal vi over til nogle kommende multimedieintegratorer. Ret vild titel, de kommer til at få. Og de kan altså også andet end bare at lave medieting. Jeg ved, vi skal møde en, som er Danmarks anden bedste til BMX blandt andet. Så bliv hængende med mig her på Hands-On Live. Du ser Hands On Live her fra Roskilde Tekniske Skole. Du er med mig, jeg hedder Nicolas, og nu skal vi til anden halvleg af dagens show. Den første udfordring, den kunne du se lige før. Det var Stefan og Jonas. Noget du ikke har set, så kan du fange det efter, både på YouTube og Twitch. Og vores to deltagere, dem skal vi lige præsentere først. Og en af dem har en meget særlig entrance. Det er nemlig Jakob, som gerne vil cykle ind af en særlig årsag, og det er fordi, du er meget, meget, meget dygtig til at cykle på BMX, Jacob. Ja. Hvad er det, du er Danmarks anden bedste? Anden bedste. Ikke første? Ikke første, desværre. Ham kunne vi ikke få fat på. Er det en fyr? Det er en fyr, ja. Ved du godt, hvem det er? Ja, vi træner tit sammen. Nå, okay. Ja. Så er der ikke nogen beef. Nej. Og ud over at gå her på Roskilde Tekniske Skole og uddanne dig til at være multimedieintegrator, det er det, det hedder, ikke? Jo. Så har du altså også tid i din hverdag til at træne? Jeg har en Team Danmark-uddannelse, som jeg kan kombinere med min uddannelse her nu, for at få mere tid til min sport. Så for eksempel, hvis jeg skal til konkurrencer eller
løb eller noget af den stil, så kan jeg få lovlig fravær, hvilket gør det nemmere for mig. Okay, så du har simpelthen en undskyldning for ikke at komme i skole? Det har jeg, ja. Har du nogensinde misbrugt det? Det har jeg desværre ikke, nej. Jeg kan spørge dig igen, Jacob. Har du nogensinde misbrugt det? Det har jeg ikke, nej. Det har du ikke, er du det sikker? Har jeg ikke. Det har jeg ikke. Nå, men du kan faktisk ikke lave så mange flere tricks endnu, fordi Jacob han har brækket sit kravben. Det stikker lidt frem der. Ja. Men man kan jo hæppe på dig til et af de kommende løb. Hvornår skal du cykle igen? Det ved jeg jo desværre ikke på grund af corona, men jeg håber til næste år i april måned. Okay, så du kan få den første plads der? Nej, det første løb, der kommer, det er faktisk en Europa Cup. DM, det plejer altid at ligge om sommeren. Så. Okay. Ja. Men når man ikke taler om cykling, men om skolen, hvordan er dit liv så her på skole som kommende multimedieintegrator? Er det godt? Det er godt, ja. Det synes jeg. Vi lærer en masse sjove ting om digitale produkter, hjemmesider og alt sådan noget animation. Så det er virkelig noget, jeg synes, der er fedt og spændende. Okay. Har du altid været interesseret i det, eller er det noget, der sådan kom på et senere tidspunkt? Nej, jeg har faktisk overhovedet ikke altid været interesseret i det. Jeg ved ikke, hvordan det lige kom. Det kom lige pludselig til mig, så synes jeg virkelig, at det lød spændende, og så greb jeg chancen, og det var en god chance, jeg tog, så jeg er virkelig glad for det nu. Det kunne også være, at jeg ikke var glad for det, men det blev jeg, det er jeg rigtig glad for nu. Og det er jo noget med at kode hjemmesider, ved jeg. Ja. Jeg har selv gået på Københavns Universitet, hvor jeg studerede kommunikation og IT. Der skulle vi lære hjemmesider. Jeg havde det. Virkelig. HTML, CSS, alle de her forkortede her. Jeg synes, det var så lederen. Så det er godt, der er nogen, der orker at gøre det. Og du er ikke den eneste. Vi har også Cecil her. Vil du komme op til mig, Cecil? Yes. Og du har jo faktisk ikke engang kun haft gang i den her uddannelse. Du har jo en rigtig lang en også, både bachelor og kandidat. Hvad er det, du er uddannet i? I film- og medievidenskab på Københavns Universitet. Og det var også virkelig spændende. Jeg er en kæmpe filmnørd, så jeg brugte rigtig lang tid på at se rigtig mange film. Jeg skulle se 3 om ugen i perioder. Men det var meget teoretisk. Så jeg blev ved, helt til jeg var færdig med kandidaten. Og arbejdede også lidt inden for dokumentarfilm, men det er rigtig svært at tjene penge på det, faktisk. Okay. Fordi man tit for ret dårlig løn, eller skal være praktikant og sådan, så jeg fandt ud af, at jeg havde brug for mere sådan økonomisk stabilitet i mit liv, og så det er sjovt, du sagde det der med, at du kedede dig rigtig meget, da du skulle lære det, fordi jeg havde også lidt CSS og HTML og hjemmeside på film- og medievidenskab, og der havde jeg det virkelig meget, for jeg ville hellere se film. Okay. Så ved jeg ikke, om jeg blev voksen, og så fandt ud af, at jeg skal betale husleje og varmt vand og sådan nogle ting, og ost er vildt dyrt. Virkelig meget ost, ja. Så derfor så tænkte jeg, at jeg skal have noget, hvor jeg kan være kreativ. Jeg skal have noget, hvor jeg også kan få nogle penge. Og alle skal have en hjemmeside nu. Det er fremtiden. Alt er digitalt, ligesom YouTube. Og så jeg tænkte, at det kunne være, at det var vejen til at tjene penge, og samtidig kunne lave nogle kreative ting med medier. Og så kom jeg ligesom ind på det her digital media, og så der er en linje, der hedder multimedieintegrator, som mig og Jacob studerer på sammen. Okay. Ja. Så der er penge i hjemmesider? Det håber jeg. Jeg er jo ikke færdig. Så, men det er planen, at det skal give mig nogle kleiner, som man siger. Og det er også noget med, at du laver noget kunst ved siden af, ikke Cecil? Jo. Ja, og det har du tid til også? Ja, altså det er jo fuldtidsskole, når man er i skole på sådan en erhvervsuddannelse, så og jeg tager faktisk et tog fra København til Roskilde hver dag. Så lige nu får jeg ikke tegnet og malet så meget, men det er en stor passion, jeg har. Og jeg håber, fordi at når man laver hjemmesider, er det ret meget bare en computer, man skal bruge. Så jeg håber, det kan være fleksibelt, når jeg får et job, at jeg kan ligesom bestemme min egen arbejdsdag lidt. Og så have virkelig god tid til det kreative siden af. Ja. Nu siger du fuldtidsstudie, og der tænker jeg sådan, hvad... Det lyder meget. Er det sådan et normalt studie? Altså sådan, er det fra 8 til 4, eller hvor langt? Ja, altså det er en 37 timers arbejdsuge på en måde, bare hvor du er i skolen, når man er på skole. Så jeg møder der 10 minutter over 8, og så de fleste dage har jeg fri 10 minutter over 3. Nogle dage har vi fri lidt tidligere, men så er man på skolen. Men man kan så sige, at fordi det er ligesom et job, så når man ikke er på skolen, så er man fri, så der er ikke lektier. Altså du går ikke hjem, og så skal du sidde og læse alt muligt. Sådan er det ikke. Du er her, du arbejder ligesom et job. Når du kommer hjem, så er du fri. Og det er jo også lidt anderledes end for eksempel universitetet, hvor man læser og læser hele tiden. Og hvor var det, man kunne tilmelde sig her, sagde du? Jeg får næsten lyst til det nu, hvis der ikke er nogen lektier. Ja, men det er okay. Lidt fedt. Men Jacob og Cecil, I skal altså lige straks klare en udfordring, som ham, der står bag mig, har lavet. Og I har 3 minutter til det. Lige nu må I gerne bare stille jer over.
lige her ved, ved stolene. Vil I gøre det? Ja. Yes. Du kan bare cykle over, Jacob. Du behøver ikke at cykle med hele vejen, hvis den er irriterende. Ja. Niels, vil du komme op til mig? Du er faglærer her på Roskilde Teknisk Skole i multimedieintegrator. Ja, det vil sige, at jeg underviser på begge linjer på digitale medier, som den hedder. Der er dels multimedieintegrator linjen, som de to testpersoner her går på, og så er der en animatorlinje også. Okay. Og jeg underviser mest på grundforløbet, så det vil sige, at jeg har begge dele. Så jeg arbejder både med multimedieintegratorerne, som har meget med kode at gøre, og animatorerne, som har meget at gøre med animation og billede, komposition og alt muligt. Så det kan man også blive her på Roskilde Tekniske Skole, animator. Og det er simpelthen, altså, så du kan ende med, lad os sige, at arbejde på Pixar eller... Ja, det... DreamWorks, hvad de hedder. Vi har ikke lige nogen på Pixar i øjeblikket, men det kan være, vi får det. Ja. Okay. Ja. Men nu skal det jo handle om det her, som Cecil og Jacob, de skal, som du har udtænkt. Hvad er det, de skal klare på den her relativt korte tid? Ja, men det, som I skal lave, det er, at I skal lave en hjemmeside færdig. Jeg har lavet en meget simpel hjemmeside, og det kan være... at vi bare skal komme herover. Ja, hvis du vil stille dig... Hvis I trykker på F11 og skifter fanen i browseren der... Der er allerede tekniske termer her. Ja. Så kan I se en meget, meget simpel hjemmeside, eller webapplikation, fordi den har nemlig noget funktionalitet. Den har en knap, man kan trykke på. Og der står så forstør tekst på knappen. Og meningen, det er, at I skal få den knap til at virke. Der er lavet i forvejen nogle filer, der er snydt lidt i forvejen. I kan se, der er en kodeeditor der, der er åben. Den må du gerne åben, Jacob. Og lige tage et kig. Kodeeditor. Og nu er jeg ked af, at jeg er med. Jeg er den dumme her. Vil I forklare, hvad det er, kodeeditoren? Det er simpelthen her, hvor du laver siden. Det er her, hvor man arbejder med alle de filer, der ligger bag ved sådan en hjemmeside eller applikation. Okay. Ideen er så nu, at I skal gøre den her færdig, sådan, så når man trykker på knappen, så er teksten rent faktisk bliver forstørret. Hvis I kigger godt på koden først, så kan I se, at der måske er en genvej til at gøre det hurtigt. Og hvis I kan nå det, så kan I også prøve at se, om I kan få bilen til at flytte sig, når man trykker på knappen. Må jeg gå tilbage til hjemmesiden? Ja, så bilen her, den der, den røde her, skal jeg ligesom også... Ja, den vil vi gerne have til at køre også, hvis det kan lade sig gøre. Hvis I klarer det på de 3 minutter også, så er opgaven klaret med UG. Ja. Er det ikke det, man siger? Men der er en lille hage. I må ikke snakke sammen, mens I gør det. Og derfor har vi whiteboardet, så hvis I har brug for at kommunikere undervejs, så skal I skrive det på whiteboardet. Eller I skal bruge sådan noget tegnsprog og så videre. Hvis I lige kan det. Okay. I må altså ikke snakke sammen. Nej. Okay. I må ikke tale sammen, og I har stadig kun 3 minutter. Så tror du, Jacob, at I kan klare det her? Du ser lidt fortvivlet ud. Det tror jeg godt, ja. Okay. Ja. Hvad med dig, Cecil? Det tror jeg godt. Jeg kan være meget bedre til at kode, end jeg er, så jeg har meget tillid til ham. Okay, så... Og jeg skal også lige advare om, at der er en lille fejl i koden. Det gør ikke, at det går i stykker eller ikke kan køre, men hvis I kan spotte den, så må I gerne rette den. Så det er altså det, som Jacob og Cecil, de skal forsøge at gøre på 3 minutter. Vi går i gang med det lige straks, så du skal ikke gå nogen steder. Bare blive her med mig. Jeg valgte egentlig ikke at blive mekaniker som det første. 9. klasse, da man skal til at vælge uddannelse, der er normen ligesom, at man tager en gymnasiel uddannelse. For mit vedkommende var det så en handelsgymnasie, hvor jeg også gik i 2 år, og kunne ligesom mærke på mig selv, at det var ikke den her vej, jeg skulle. Så der tog jeg en beslutning om at droppe det, og så begynde på den her erhvervsuddannelse, i mit tilfælde så som mekaniker. Jeg tror i bund og grund egentlig bare, at det handlede om, at
at jeg hellere ville stå op til noget hver dag, hvor jeg egentlig havde lyst til det. Og så har man mere viljen til at blive bedre til det og gå den vej. Sidst i mit skoleforløb, op til hvor jeg blev udlært, der indstiller min derværende chef mig til at få den her lærlingpris. Og det går så hen og viser sig, at jeg får den i vores region, altså lærlingprisen 2019. Og den blev så uddelt op på min arbejdsplads dengang. Selve ceremonien var lidt speciel for mig, jeg tror nok, fordi vi fik at vide, at om torsdagen der skulle være fint, og der skulle være ryddeligt. Og da jeg så skal gå derud, der viser det sig så, at mine forældre er der, og det er så, der jeg får prisen. Så jeg er også faktisk ikke klar over det. Jeg vidste godt, at jeg var indstillet, men jeg vidste ikke, at jeg havde fået den, før den simpelthen blev overrakt. Det fede ved den pris, det er, at det ikke er noget, man træner sig op til. Nu er jeg med til skills også. Også til regionsmesterskabet, og det er noget, man træner sig op til. Lærlingprisen er lidt noget andet, fordi det handler mere om dig selv som person, og hvordan du er i dagligdagen, og hvordan det går på din skole, og hvordan du er med dine kollegaer. De fleste de tænker, at mekanikuddannelse det er ham, der går derhjemme og laver biler, og man kan lave sin egen bil. Der er meget mere el med i det, og der er mange flere diagrammer med i det, og derfor er uddannelsen også bredere og kan bruges til mange flere ting end bare at blive mekaniker. Den er delt meget op, mekanikuddannelsen. Enten så kan du være rigtig boglig i det, men du kan også være rigtig meget håndværksmæssig. Man behøver nødvendigvis ikke at være begge dele. Jeg selv havde noget scooter og dyrkede noget motorsport dengang. Og det var noget, jeg vidste, og jeg godt kunne lide at bruge min energi på. Og derfor ville jeg også bruge mere tid på det. Og det blev så uddannelsesvejen. Jeg ved, at min mormor Inge på 78, hun sidder og ser med lige nu, og hun kan ikke se det, der står på den her hjemmeside her, fordi hun ser ikke så godt. Hendes iPhone er sådan en med kæmpe, kæmpe tekst. Og der er det jo godt, at vi har to kommende multimedieintegratorer siddende her, Cecil og Jakob, som er vores deltagere, der skal klare udfordringen i dag her på Roskilde Teknisk Skole. Og en del af udfordringen, det er at få den her knap til at virke. For større tekst, som mormor Inge, hun kan se, hvad der står. Men det er jo ikke det eneste, Niels, du er faglærer. Det er jo ikke det eneste, man kan gøre i forhold til tilgængelighed med sådan en hjemmeside. Hvad kan man ellers gøre for at ligesom gøre den mere tilgængelig for mennesker med andre disabilities? Ja, men det er jo nogle af de ting, som der sådan igen foregår lidt om bag ved det at lave hjemmesider. Det er jo accessibility, som det hedder med et fint ord, at gøre det her tilgængeligt for alle mulige, både mennesker, men også maskiner. Altså der er jo søgemaskiner, der er devices med små skærme, devices med store skærme osv. Forsøg at gøre det her tilgængeligt på så mange platforme som muligt og for så mange mennesker som muligt. Og en af tingene, det er selvfølgelig at lave sådan en fleksibel tekstfunktion. Andre ting, det kunne være at hjemmesiden også kan betjenes med et keyboard, hvis man fx ikke kan betjene en mus. Eller en touchskærm, og alle de her ting, det er jo noget, vi arbejder meget med at simpelthen gøre det til en vane, at man, når man laver et produkt i god kvalitet, jamen så er der en masse sådan håndværksmæssige principper, der ligger under, og et af dem, det er blandt andet det her at skabe så god tilgængelighed som muligt, eller accessibility som muligt. Så mange som muligt skal kunne bruge det. Ja. Og udover at få teksten til at blive større, skal Jakob og Cecil også se, om de kan få den røde bil til at køre hen over skærmen. En sjov lille gimmick. Det har de altså 3 minutter til, og benspændet i dag, det er, at de ikke må tale sammen overhovedet. De kan gøre alt andet, de kan lave fakta, de kan sende hinanden sms'er. Har I hinandens telefonnummer? Nej, okay. Så kan det godt være, at sms'en bliver lidt svær. Men I har også sådan et whiteboard her bagved, som I kan skrive ting op på. Okay? Mm-hmm. Er I klar? Mm-hmm. Jamen, så vil jeg faktisk stille mig herom og hive mit kære stopur frem. Indstille det på 3 minutter, fordi mere har I ikke. Og så tæller jeg ned fra 5. Og når vi når 0, så siger jeg hands on, og så må I gerne gå i gang. Okay? 5, 4, 3, 2, 1, hands on. Okay. Det starter allerede. Hvad står der? Eventlisterne. Okay. De har åbenbart forstået hinanden. Der er gået et halvt minut.
Og ja, nu sagde jeg jo før, at jeg har studeret det her på Københavns Universitet. Og det bliver jeg alligevel i tvivl om, jeg har nu, fordi jeg forstår overhovedet ikke, hvad der skal ske. Niels, kan du fortælle mig, hvad det er, de har gang i lige nu? Ja, lige nu der kigger de faktisk det eksisterende kode igennem, for at se, om der er noget af det, de kan bruge eller arbejde videre på. Okay. Det første minut, det er gået. Får noget gul baggrundslys, hvis min fjernbetjening virker sådan. Den bliver rød, når jeg har et minut tilbage. Det er et helt sprog for sig selv, det der. De holder den godt med ikke at tale. Der er 1 minut og 40 sekunder tilbage. Jakob, han spurgte mig lige før, hvad sker der, hvis vi er færdige før tid? Jeg føler lidt, at han er selvsikker på den her. Ja, Cecilie, hun nikker. Hun er åbenbart enig i det, som Jakob han har skrevet. Hvorfor skrev de det, Niels? Ja, jeg er ikke helt med på, hvad for en spor de er ude af endnu her. Det er lidt svært at kommentere på det her, fordi det... Det er derfor, jeg lægger den videre til dig. At kommentere på et BMX-løb. Men jeg kan se, i hvert fald så har de godt fat i noget JavaScript nu, og er inde og kigge på nogle klasser, tror jeg. Mm. Ja. Og der er 53 sekunder tilbage. Altså, hold da op, det er godt nok teknisk. Og jeg skal nok tælle ned, når der er 10 sekunder tilbage. Det er utroligt, så hurtigt 3 minutter det kan gå. Klarer det meget godt med ikke at tale med hinanden, dog. Jeg kunne skrive én ting op på whiteboardet. Og jeg der tror, er de... ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og hands off. Okay. Ja, altså, jeg aner overhovedet ikke, hvordan det gik. Hvordan gik det, Jacob? Ja, det var lidt svært lige at finde ud af koden til at starte med. Ja, lige nu så vil det faktisk ikke virke. Der er nogle små ting, vi lige skulle have ændret, før det vil virke. Okay. Hvad er det for nogle små ting, Cecilie? Altså, det der er, det tager lidt tid lige at læse kode. Og vi havde ikke så meget tid til at læse, hvad der var der i forvejen. Nej. Så jeg tror, vi var ret enige i, hvad vi prøvede at gøre. Og det der er på tavlen, betyder, at når man trykker på knappen, så skal man lytte på, hvornår der bliver trykket. Og så bruger man JS, som er JavaScript, som er et bestemt dokument, til at fortælle den, hvad der så sker, når der bliver trykket. Og det, som Jacob var i gang med, det var at sige, altså, at nogle ting er gemt på bestemte tidspunkter, så når der bliver trykket, så bliver de vist. Jeg vil nok sige, at det, I gjorde, det var... eller jeg ved godt, hvad I vil. I har lavet en kopi af teksten, og den har I givet en anden styling. Og så vil I, altså en større skrift, og så vil I have skifter imellem, at den ene ikke skal ses, og den anden ikke skal ses. Men hvis vi nu går tilbage, og kan I huske, hvad for en metode klasselist har for at tilføje en klasse? Måske kan jeg imens lige sige, at det her det er hands-on live. Vi står på Roskilde Tekniske Skole. Noget du ikke kan se, det der er sket tidligere, så kan du altså se det både på YouTube og Twitch. Så du kan jo lige abonnere og hvad man ellers kan gøre med sådan en video hernede. Næste uge, der er vi tilbage. Det er klokken 11:15. Vi er på Tech i Hvidovre, hvor de uddanner blandt andet personvognsmekanikere og karosseriteknikere. Det er altså næste torsdag. Hvordan ser det ud nu? Kan mormor Inge komme til at læse, hvad der står? Det kan hun godt. Sådan der. Og nu ved jeg, at hun har ret dårlige øjne, så der skal nok lidt mere til, men den kan blive forstørret der i hvert fald. Så godt klaret, ikke lige inden for tiden, men vi kom frem til det. Og tak fordi I gad at lege med. Også tak til dig, Niels. Det er altså kommende multimedieintegrator her på Roskilde Tekniske Skole. Og som jeg sagde lige før, så er vi tilbage næste torsdag. Tech i Hvidovre, så der håber jeg rigtig meget, at du vil se med. Jeg hedder Nicolas. Vi ses. It's all original. It's all original. It's all original. It's all original. It's all original.